Tak fordi du ville komme. Det er en optagelse af et interview med Johan Brødsgaard til Kulturagenda. Tak for invitationen. Jeg glæder mig til at være her. Ja, det er jeg glad for. Noget af det, som du og jeg jo taler om, når vi mødes i mange sammenhænge, og som jo har en stor interesse, det er den kommunale kulturpolitik. Du sidder som formand for KL's kultur- og planudvalg. Yes. Vi snakker mest om kulturdelen i dag, og så er du kulturudvalgsformand i Silkeborg Kommune. Det er rigtigt, og der har det titel af kultur, fritid, outdoor og idræt. Og inden for begge dele, så bliver jeg jo nogle gange spurgt om, drukner kulturen så, når der er så mange andre ting. Og det vil sige, det gør den ingenlunde. Det har faktisk måske det største fokus, men spiller også ind på de andre dagsordner. Så jeg synes, det også er godt arbejde med kultur i regi af andre politiske områder. Ja. Men netop det, at at kultur bliver koblet sammen med andre områder, er det enestående, eller er det sådan, det er ude i kommunerne? Det er sådan, det er på vej til at blive, vil jeg sige. Sådan har det nok ikke historisk set været. Men kultur begynder i endnu højere grad at fylde i vores folkeskole, i vores børnehaver, på vores plejehjem også. Altså generelt i den kommunale opgaveløsning, fordi kultur er vigtigt at få hele livet. Men det er selvfølgelig også fordi, det begynder at blive mere og mere evident, hvad det er, kulturen kan i forhold til at skabe rammerne om det gode liv. Og hele snakken omkring ensomhed, mental sundhed generelt osv. Der synes jeg jo, at kulturen er svar på rigtig meget af det. Men er det en fordel for kulturen, at den bliver integreret i andre områder, eller kan det også være en svaghed? Jeg tænker generelt set, så er det en kæmpe styrke. Fordi hvis man ser på mange af de ting, som bliver sat i gang på kulturfronten, som også understøtter for eksempel klassisk velfærd, jamen så er det jo projekter, der allerede er skabt ud fra et kunstnerisk perspektiv, hvor man så senere kobler noget andet på. Så det er jo ikke sådan, at man er inde og bryde med armslængdeprincippet eller noget, når man gør de her ting. Men hvis der bliver skabt en fantastisk udstilling på et lokalt museum, jamen så skal der jo nogle borgere ind og opleve det. Og det er jo fint, der kommer dem, der måske altid kommer og har museumskortet med. Men hvad med dem, der aldrig har sat det fod der? Det er jo noget af det, vi skal arbejde med. Ja. Hvordan oplever du, at kulturaktørerne tager den her udvikling? Generelt set positivt. Jeg oplever dog også, at der er sket en forandring over de seneste år. Går du 5-10 år tilbage, så er det mange, der siger, at vi skal ikke spændes for en vogn. Men jeg synes, man er lykkedes kvæg de mange gode projekter, hvor der både er kultur, eksempelvis sundhedsperspektiv, og vise, at der er flere, der kan få noget ud af det. Også kulturproducenter og kulturinstitutioner. Ja. Så du vil sige, at man stadigvæk respekterer, at kulturen har en værdi i sig selv? I den grad, det oplever jeg helt sikkert. Og jeg kender heller ikke nogen steder, for eksempel rundt i kommunerne, hvor man er ude og pådute nogle institutioner og gøre noget. Ja. Det er jo som udgangspunkt et tilbud. Jeg bor selv i en kommune, hvor vi i 2017 fik de statslige midler til kultur på recept. Og det gik vi i gang med dengang, og det var der institutioner, der var klar til at byde ind på. Dengang så var det jo lidt ubetrådt land for os og også for institutionerne. Men har jo fået nogle rigtig gode resultater af det. Og det har jo egentlig gjort, at vi har arbejdet videre med det. Institutionerne har været glade for det. Der er flere, som er kommet til. Og når folk nu spørger, jamen, er det noget, der virker, så kan vi heldigvis hive evidensen frem. Et af de eksempler, jeg plejer at tage, det er sådan i forhold til borgere, der har haft en tendens til svær depression. Der har været omkring 80% af dem, der gik ind i et kultur på receptforløb hos os, der havde stor tendens til svær depression. Efter et forløb, så er det faktisk nede på 20%. Så det er både i forhold til de gode og bedre liv, i forhold til at være jobparat og så videre, at vi ser effekterne. Når man så samtidig kan læse i diverse medier, at kulturen i kommunerne er trængt, og nu er I alle sammen ved at lægge budgetter for næste år på museumsområdet, der er nogle historier fremme med flere kommuner, der vil skære i den kommunale støtte, fordi staten går ind og giver mere. Så det vil du mene, det er ikke sandt, at kulturen er trængt i kommunerne? Kulturen er trængt mange steder, men det er også fordi, jeg synes, man angriber det forkert. I år kan man sige, at kommunerne økonomisk set overordnet står bedre, end vi er vant til. Det betyder ikke, at vi ikke skal lave besparelser. Og det er jo fordi, der sker demografiske ændringer, der sker nogle ting i forhold til, at vi har flere specialbørn, børn i almene afdelinger osv. Det er en generel tendens på landsplan, som koster penge. Men hvis en kommune mangler x antal millioner,
så kan man jo godt kigge hen på kulturområdet. Men økonomisk rundt i kommunerne, så er det jo sådan 3-4% af de samlede budgetter. Så er der også bare grænser for, hvor mange gange man kan bruge kulturpengene til at lukke et hul. Og den virkelighed, synes jeg, er på en eller anden måde, at der er flere, der bliver nødt til at tale om. Jeg plejer at sige, at du kan lukke et teater én gang. Det genopstår ikke. Nej. Hvorimod den klassiske velfærd, som vores plejehjem og skoler osv., der kan vi på en anden og mere dynamisk måde skrue op og ned for servicen. For eksempel i antal medarbejdere osv. og matrikler. Men en kulturinstitution, den genopstår ikke. Nej. Det er jo bare interessant, når jeg hører det, du siger, at når jeg nu antager, at det, du siger, det er rigtigt, at kulturen kommer til at brede sig ud til mange andre områder, så er det jo også bare interessant for mig at høre og få mig til at tænke på, hvorfor I som lokalpolitikere ikke taler det, at kulturen breder sig ud mere op. Så i stedet for, at I bliver mødt med den klassiske dagsorden, nu skærer I på kulturen, hvorfor jeg så sjældent så hører det svar, som du fortæller nu, nemlig en kultur faktisk er flere steder, end det nogensinde har været før. Hvordan kan det være, at I ikke kommunikerer det ud? Jeg tror generelt, at kulturpolitikere, kultursektoren og folk, som er kulturbrugere, altså vi har en fælles kommunikationsudfordring i forhold til at tale om, hvor vigtigt det her det er. Fordi kulturen kan også let blive sådan en prygelknappe for diverse ting. Og det synes jeg er mega ærgerligt. Og det er jo måske, fordi nogen udefra set ser det som et eller andet elitært. Og jeg synes jo, der skal være plads til både bredde og elite inden for det. Fordi vi alle sammen, måske også ubevidst, er jo i berøring med kultur i vores dagligdag. Og så kan det godt være, at man ikke kommer ned og ser det lokale kunstmuseum så ofte. Men rigtig mange besøger biblioteket, oplever en eller anden koncert, som kommunen måske har givet støtte til. Vi har børn måske, der går på den lokale kulturskole. Så derigennem så er vi også kulturbrugere. Det tror jeg bare mange glemmer. Og den dag de ting eventuelt måtte forsvinde, jamen så skulle det nok køre for folk. Hvis vi skærer ned i åbningstiden på bibliotekerne, hvis taksterne på vores kulturskoler stiger, så kan du altså godt få folk til at tale om kulturpolitik. Ja. Om det var interessant på den måde. Jeg kan huske, da vi i staten lukkede Hjertet- og Skovbrugsmuseet for nogle år siden, hvor Bertel Haarder, der var kulturminister, sagde, at hvis der var lige så mange mennesker, der kom på museet, som brokkede så over det lukkede, så var det jo aldrig blevet lukket. Altså. Jamen, præcis. Og der tror jeg egentlig, det handler om bevidstgørelse hos folk, at de bruger kulturen. For det er ikke nødvendigvis det, der gør, at det lukker. Altså vi ved jo i kommunerne, hvis vi lægger op til at lukke en skole eller skære noget ned på en skole, så skal vi nok se folk på barrikaderne, og det fylder medierne osv. På samme måde kunne man ønske, at det skete, hvis det var vores kulturinstitutioner, der var i spil. Og der er kulturinstitutionerne jo selv gode til det osv., folk inden for kulturlivet, men folk bredt er jo typisk ikke ude at demonstrere over det. Men hvordan kan vi så sammen hjælpe hinanden med at få talt kulturen op, og hvor meget vi bruger kulturen? Altså, er det noget, hvad kan vi gøre hver især for det? Jamen, jeg tror dels, som jeg talte om før, så skal vi gøre det utroligt dagligdagsnært for rigtig mange, og minde dem om, hvad det handler om. Og så skal vi også bare ture og blive ved med at tale om kultur, også når det for eksempel er en valgkamp. Jeg gik til kommunalvalget i 21 til valg på en overskrift, der hedder Kultur og Velfærd. Og jeg er med på, at det var måske ikke den, der gav mig allerflest stemmer, men hvis jeg bliver ved med at tale om det, og bliver ved med at overbevise folk, og hvis jeg kører den samme mærkesag igen næste år, jamen så er der et eller andet, der bundfælder sig, tænker jeg. Og jeg tænker også, at nogle af de ting, som min egen kommune, Silkeborg, er rykket på de seneste 3 år, er også nogle af de resultater, jeg kan fremvise forhåbentlig om et års tid. Ja. Nu sagde du kommunalvalget, vi har kommunalvalget igen i 25. Der er 2 år til. Ser vi på landspolitikken, så taler journalisterne jo rigtig meget om, at en ny begyndelse, og jeg ved næsten ikke hvad, og hvad der bliver de store dagsordner for regeringen de næste 2 år. Det ville jo ikke være usandsynligt, at vi fik et fællesvalg til efteråret der. Hvad tænker du bliver dagsordnerne set med kommunernes briller i resten af jeres valgperiode? Hvis man kan tale om det sådan overordnet. Jeg tror, det kommer til at blive, hvordan det er, vores velfærdssamfund i fremtiden kommer til at se ud. Fordi uanset hvor mange penge vi bliver ved med at poste i det, så bliver vi også nødt til at komme til en erkendelse af, den velfærdsstat, det velfærdssamfund, vi kender i dag, det bliver alt andet lige et andet i morgen. Og det handler også om, at vi måske har pengene i nogle kommuner, men at vi ikke nødvendigvis kan få de ansatte, vi ønsker. Det kan vi se på uddannelsesoptagen for lærere, pædagoger, sociale sundhedscenter osv. Så vi går ind i nogle kæmpe udfordringer, så må vi spørge os selv, hvordan løser vi det? Hvad kan være med til at løse nogle af de ting? Og det er jo der, jeg peger på kultur, lige så vel som jeg også peger på idræt som en del af løsningen. Ja.
Fordi noget af det, vi kæmper med, det er, som jeg ser det, vi bruger alt for meget af vores samlede sundhedsbudget på at behandle folk, når de bliver syge, enten fysisk eller mentalt. Men kultur og idræt kan forebygge. Det er 3% af vores samlede sundhedsbudget, vi bruger til forebyggelse. Men de positive fællesskaber, du kan finde i sporten og kulturen, kan imødegå ensomhed, kan gøre, at nogen kommer ind i nogle positive fællesskaber, hvis de måske var på vej ned et negativt sted osv. Og generelt så ved vi også, at en institution som biblioteket, det har man undersøgt på for nyligt. Folk oplever decideret lykke ved at komme derind. Folk oplever lykke ved at være til en rockkoncert. Den slags, det er jo helbredende, så det er i hvert fald forebyggende. Ja, så du tænker, at vi skal jo også i kultursektoren være bedre til at definere velfærdssamfundet som værende kulturen, værende en del af det og en aktiv spiller i og dermed også i valgkampen. Det mener jeg 100%, og det handler ikke om at ændre kulturen, men det handler om at ændre italesættelsen af kulturen. Ja. Og hvis du sagde det så på et møde blandt dine kolleger i KL, hvordan vil det blive modtaget, tænker du? Der er de faktisk ret enige, vil jeg sige. Og så er vi tilbage til det, jeg startede med at sige, at vi har et udvalg, der arbejder både med kulturpolitikken, erhvervspolitikken og planudviklingen, eller planområdet, som jo er udviklingen af hele vores land. Men kultur fylder rigtig meget. Der sidder jo eksempelvis 5 borgmestre i det udvalg, og de kan jo godt se, hvad for en kommune de havde, hvis de for eksempel ikke havde kultur. Vi har eksempelvis Holstebro repræsenteret i udvalget, kvad deres borgmester H.C. Østerby, der jo kan fortælle om, hvordan man har gjort kultur til en ting i en kommune, hvor det måske var svært at løbe i gang, men hvor ingen jo i dag ønsker at komme væk fra det brand, som er en kulturby, kulturkommune. Men samtidig så kan vi jo også læse en kommune som Randers, og jeg kan ikke lige greje egentlig, om de påstår, at det ikke er på grund af Nordic Waste, men bare generelt pres på kommunekassen, at de vil skære på kulturen. Og jeg vil sige, måske er Randers ikke en førende kulturkommune i det her land, men dog en af dem, der ligger i toppen. Randers er jo en af de største kommuner i landet, og det er jo synd for alle, synes jeg, som udgangspunkt, der bor i Randers, hvis man skærer mærkbart i kulturområdet. Fordi børn har behov for at opleve musik, lige så vel som de har behov for at opleve sportsgrene. Vi har behov for at sende nogle kulturoplevelser ud i vores folkeskole, så vi gør folk mere kulturvante. Det er også en ny undersøgelse fra Applaus, der måske bekræfter noget af det, vi allerede har tænkt, at hvis du oplever kultur som barn, så bliver også kultur som voksen, højst sandsynligt. Men jeg cirkler bare lidt om det der, fordi det er jo svært, vi er jo ikke uenige om det. Men hvad er det så, vi gør forkert? Når man kan sige, at vi står her som de frelste, det er jo nemt nok. Men hvad er det så, vi gør forkert, siden at der er, lad os sige, rundtal, så sige, der er 80 kommuner, som ikke tænker det der? Jeg tror generelt set, at kulturlivet har behov for i endnu højere grad at tale med én stemme. Og det er jo der, idrætten har været god til at organisere sig i DIF og DGI primært som de store spillere. Der er heldigvis inden for de senere år ved at ske noget inden for kulturlivet med Dansk Kulturliv eksempelvis, med også omkring Kulturens Analyseinstitut, der kan give os nogle redskaber og noget viden til at argumentere for kultur. Men problemet har været jo før, og du har også selv siddet i et ministerie, at når man skulle snakke med kulturlivet, så var der jo vi så det under coronaen, og så kom der er 2 forfatterforeninger i Danmark for eksempel. Ja, og det er bare der, at det er en kæmpe udfordring, fordi så ender man med at sidde og primært at have fokus på sit eget fagområde, frem for at stille sig selv spørgsmål, hvordan er det, vi gør den samlede kage til kulturområdet større, eller i hvert fald bare bibeholder den størrelse. Fordi der går ikke noget af forfatterne, hvis det går musikerne godt eller omvendt. Og det er der simpelthen behov for. Men jeg hører næsten en form for kulturelt kampråb for en, ja. Ja, præcis. Men det betyder jo også, og det er noget af det, der kan være svært i kulturlivet, at nogen også må give afkald på nødvendigvis lige at stå på deres helt specifikke særstandpunkter, eller kæmpe alene for en genre eller et eller andet. Ja. At det skal være det store brede fællesskab, som vi skal... Men kunne man også lade pilen pege tilbage på jer i kulturudvalget og sige, at I er gode nok til at forene jer? Som hvad jeg hedder, om I hedder et brancheudvalg eller et sektorudvalg, eller hvad det hedder i KL? Det er et godt spørgsmål, fordi kulturudvalgene rundt omkring de 98 kommuner er jo vidt forskellige, fordi der er vidt forskellige kulturliv og institutioner lokalt. Men i et kulturudvalg kan det også have stor impact, hvis der kommer 7 medlemmer ind, og 5 af dem, deres primære fokus, det er på idræt. Ja. Så der kan være en eller anden skævhed der.
det bedste er jo faktisk, hvis man får lagt nogle områder sammen, og de politikere og de fagfolk, altså forvaltningen omkring det udvalg, kan se, at der er noget samspil mellem tingene. Her den anden dag holdt jeg et oplæg for vores elitesatsning i Silkeborg inden for sport, og der talte jeg faktisk rigtig meget omkring kultur. Og det handlede egentlig om, at jeg ser mange af de samme tendenser. Inden for de to ting, nogle af de samme udfordringer, blandt andet i forhold til at engagere frivillige, men at noget af det, som kan være idrættens udfordring, særligt på elite-niveau, det er det der med, hvordan får du også lavet en lav indgangstærskel på grund af hele konkurrenceelementet. Ja. Det er jo noget af det i rigtig meget kultur, at den er der ikke på samme måde. Nej. Så er vi tilbage til eksempel med biblioteket, og den der lykke, folk kan opleve, når de kommer ind. Det hænger i høj grad sammen med, at der er ikke forventet noget af dig, når du kommer dertil. Et andet eksempel på det, min egen lokale kulturskole havde et projekt en sommer, hvor man som ung eller barn kunne spille musik. Og det, de sagde i evalueringen, var, det jeg synes var allerbedst, det var, at de behøvede ikke at være der. Forstået på den måde, at når de havde meldt sig til, så kunne de komme ekstra antal gange, men de skulle ikke være der. Okay. Og det er med på, det kan du ikke bygge noget blivende op omkring, eller et sportshold for den sags skyld, men du kan få nogle folk ind i folden, som kan få interessen for det. Så hele den der tilgang til, hvordan får vi også nogle nye ind, den er meget optaget. Ja. Jeg har hørt i anden sammenhæng i går, der talte med en kulturskoleleder og en korleder eller fra en kommune, hvor denne var ligesom koordinator for de mange kor, der var i kommunen. Og de lavede en virkelig interessant sondring, fordi normalt taler vi om inddragelse. Og de mente i forhold til de unge, at vi nok snart skulle tale om overdragelse. Fordi det der, når du og jeg som to voksne mænd inddrager nogen, så kan det nemt blive på vores præmisser på en eller anden plan. Så det bliver lidt de hvide, halvgamle mænd, jeg er ældre end du er, skal straks siges. Men vi inddrager nogen på vores præmisser. Når vi overdrager noget til andet, så er det et frit skaberrum, man giver. Jeg synes bare, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge det til, men det triggede bare noget i mig, om vi egentlig er gode nok til at lade nogen skabe på egne vilkår eller egne præmisser. Er vi gode nok til at give slip nogle gange i kulturlivet? Så nu sidder du som politiker, og jeg har været en myndighedsperson. Er vi gode nok til at sige, afsted med jer? Det tror jeg sagtens, man kunne gøre meget mere af. Men for at det skal ske, så tror jeg også, man skal have nogle andre typer, så at sige, ind i kulturlivet. At det er den tilgang, der kunne tiltrække nogle andre. Og jeg tror generelt set, hvis kulturlivet bliver bredere repræsenteret, også gennem dem, som er aktive inden for det, så får det en større folkelig stemme. Og tilbage til det der med, hvordan er det, kulturudvalgene skal eventuelt forene sig eller italesætte det her. Vi skal jo videre fra at tale alene kultur for kulturens skyld. Kultur, det er jo også for eksempel, at folk har lyst til at bosætte sig i et område. Kultur kan også betyde økonomi. Hvis du for eksempel går ind og ser på, hvad er det for nogle børn, der går på kulturskolen, så kan du godt se, at det er middelklassefamilier og øvre middelklassefamilier. Og så kan det godt være, at du kan få nogle politikere med på den dagsorden, som ellers ikke var gået op i kulturskolen. Men hvis du siger til dem, vi er faktisk med til at ekskludere måske 30-50% af børnene i vores kommune fra vores kulturskole, det er da et politisk problem. Ja. Og så er de med. Ja. Og andre politikere, som måske heller ikke køber så meget ind på kultur i sig selv, de vil købe ind på det her med, at det er vigtigt, at der er tilbud rundt omkring i hele kommunen. På samme måde, man vil gerne have en folkeskole i ens by osv., men man vil også gerne have kulturtilbud. Men tror du også, at kulturinstitutionerne er med på det? Altså det oplever jeg generelt set. Der er selvfølgelig alle mulige begrænsninger for, hvorfor man ikke kan være alle steder, og man skal heller ikke være alle steder. Men der er en ting, jeg tror rigtig meget på, det er det her med, at institutionerne flytter sig ud af matriklen. Nu bor jeg jo i Silkeborg, og der har vi Museum Jorn. Det fantastiske ville jo være om få år, hvis alle kunne sige, at de havde oplevet Museum Jorn. Sådan er det jo ikke i dag. Men forstået på den måde, hvis du har oplevet Museum Jorn, så kan det også være, hvis du har set den trailer, som de kører rundt i landet, med noget af hans kunst og fortælling omkring Jorn, eller hvis du har set noget af den arkitektur, som de senere år har lavet i vores by, som er Jorn inspireret, så har du også oplevet Jorn. Du har måske ikke været inde på museet, men du har oplevet ham. Og alt andet lige, hvis du har de oplevelser, så tror jeg også, at du har lidt større hang til, måske faktisk at ende op nede på det museum. Ja, fordi på den måde, du får jo også der introduceret nogle forskellige bundlinjer, tænker jeg. Altså man siger, for der er et, som kommunen har, der handler om at få nogle glade og engagerede borgere, og man vil også gerne, som du selv sagde før, at kommuner, der er så attraktive, at der kommer noget bosætning. Det er jo ikke nødvendigvis nogle bundlinjer, der gavner, bare for at blive ved eksempel Museum Jorn, fordi hvis så silkeborgenserne i Stine siger, det er super godt det, der oplever ude i rummet, nu har jeg fået jorden nok, jeg behøver ikke gå på museet. Ja.
så har vi nogle gange også sådan et sammenstød med bundlinjer. Det er et godt spørgsmål. Det tror jeg faktisk ikke, fordi det er jo ikke, det er på ingen måde den fulde oplevelse, man får. Man får måske lige en cliffhanger til noget, som er 100 gange større, som du kan opleve, hvis du kommer ned på institutionen. I Silkeborg, jeg kan godt sige, at vi kopierede et godt forslag, men vi også kopierede det godt, synes jeg. Det har vores kulturskole. Det er det her med kulturklasser, hvor undervisere fra kulturskolen tager ud på den enkelte folkeskole, og med en underviser underviser i alt fra klarinet til billedkunst. De børn, der går der, havde ikke nødvendigvis fået den oplevelse, fordi de ikke går på kulturskolen. Men om 10 år, så kan alle i vores kommune sige, at vi har faktisk oplevet kulturskolen, og det fører også til, at de faktisk melder sig ind på skolen. Så nogle gange skal bjerget også komme til Mohammed? Det er jo det skal. Ja. Jeg ved fra Liverpool i Nordengland, som har haft store sociale og kulturelle problemer. Der lavede Liverpool er så stort, det her Nationalmuseet deroppe. Altså, der er mange nationalmuseer i England. Men der lavede de simpelthen en kontrakt med, at hvis en skoleklasse kom ind på museet, så lovede museet at sende en underviser derud. Så det var simpelthen ligeværdigt, fordi der var lige langt begge veje. Og det var egentlig jeg synes, det var en meget tiltalende tanke, kan jeg huske, at det der med, at man også selv bevæger sig nogle gange og siger, at det her det er bare et rum. Ja, det synes jeg jo altså lyder enormt inspirerende. Og der i Danmark, i Kommune Danmark, der har vi måske behov for at gøre mere for at nedbryde nogle af de der siloer. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at ting tit falder på økonomi og utrolig lavpraktiske ting. Fordi de børn, der måske går i skole i en kommunes centerby, og som typisk har en kulturinstitution tæt på, kan gå og tage cyklen hen, de skal nok få det. Måske de også får det gennem deres forældre. Men dem, der bare skal køres 20 minutter i en bus, der er altså bare en risiko for, at det tilbud det ryger, hvis ikke den enkelte skole enten kan eller vil prioritere det. Og der tror jeg faktisk også, det kræver selvfølgelig afsætte noget økonomi, men at man også skal ture og sige, at i vores kommune, der skal alle vores børn, altså i løbet af de her 10 år, opleve det og det. Og det kan godt fornemme nogle steder, det man bliver lidt bekymret for at gøre, eller bange for at gøre, fordi det her med, at alting skal være decentralt, det har været sådan det helt store tema af lokale beslutninger, det er de bedste beslutninger. Og det er det også i rigtig mange ting i forhold til, hvordan er pædagogikken og alt sådan noget. Men der er bare nogle ting, som er for vigtige, synes jeg, til at man må miste dem. Ja. Og der må man gerne som kommunalbestyrelse sige, det her det skal I opdage, for det er en del af vores lokale DNA. Men det tror jeg er en væsentlig, altså jeg tror det lavpraktisk er en væsentlig pointe, jeg ved ikke. Altså, hvis jeg havde en krone for hver gang, jeg har hørt noget om transportproblemer i min mangeårige kulturområde, så ville jeg være styrtende strig nu. Altså, det er et af de ord, der vil være kommer meget ofte igen, det er bus og transport. Præcis. Så jeg tror, så det der er interessant, det med... Men det står mig jo så også nogle gange apropos det, fordi når vi før talte du også om idrætsområdet, der er jo stor forskel på i komme i en sportshaller på et museum. Ja. En af forskellene, det er, at praletavlen i sportshallen har jo enormt mange lokale aktører med, at den lokale malermester har gjort et eller andet, tømreren, hvad som helst, men fra håndværkerdelen, hvis jeg skal sige det sådan lidt firkantet, når man går på museum, så er det de store fonde. Er der et eller andet, hvis vi vender tilbage til kulturen, er der noget, kulturen misser der i forhold til en tilkobling til sit lokalområde? Der er helt klart måske nogle netværk, man ikke opsøger, fordi man historisk ikke har fået sin støtte der. Men det kunne være interessant at afsøge de ting, tænker jeg. Fordi nogle af de folk, der for eksempel sponsorerer den lokale sportsklub, det er jo også nogle af dem, der har interesse i, at der er drift i et lokalsamfund, hvor der bliver bygget, hvor der bliver udviklet osv. Og det kan altså også blive understøttet af, at vi har kulturinstitutioner, der gør det attraktivt for borgere at bo et sted. Det er noget af det, der giver noget lokalt DNA. Og igen, ligesom eksemplerne før med, at vi jo alle på en eller anden måde bruger noget kultur. Hvis vi tænker os om, når vi taler med venner og bekendte, der bor andre steder i landet, hvad fremhæver man så primært fra sit lokalområde? Er det en ny omfartsvej? Er det en tilbygning til plejehjemmet? Det er det nok ikke. Nogle steder, så er det helt klart naturen. Mange steder, tænker jeg, så er det kulturen, man nævner. Altså, og man ved, at når man hos jer, der er jo det der museum eller i øvrigt, altså. Og det behøver man ikke at være den store kulturbruger for at være bevidst om. Alle ved her i Aarhus, hvor vi sidder, man har Aarhus, man har den gamle by, der er en eller anden fælles reference, som går på tværs af grænser. Det er rigtigt. Men det er sjovt, jeg sad bare lige og morede mig ind i hovedet med, at det skulle være sjovt, at Silkeborg IF fik museum i orden på ryggen. For deres spillertrøje, det ville da være banebrydende nyt, at der ikke skulle stå Harbo-pilsner, eller hvad sådan der står i dag. Præcis, eller omvendt, fordi der er trods alt flere penge det ene sted, kan man sige. Og det er jo også nogen, der har interesse i et driftigt lokalt samfund. Så
Der er et bestemt perspektiv af det. Ja. Hvis du nu skulle prøve at lave et, jeg vil ikke kalde det en opsang, det lyder så negativt, men hvis du skulle komme med en opfordring til kulturaktørerne, sådan næsten et kampgruppesagtigt, hvad vil du så sige? Hvad vil du så sige der? Det er svært at gå ned til et kampråb, tror jeg. Men altså, hvis du nu godt kunne tænke dig, der var også mere end et, men der var et par emner eller tre, de ligesom tog op på, sådan på den store klinge. Hvad kunne det så være? Jamen, så skal de være opmærksom på, at når de kommunikerer til en kommune og kommunikerer til politikere, så skal de forklare, hvad det er, de leverer på flere bundlinjer. Hvad er det, at deres institution betyder lokalt? Ikke bare i forhold til antal gæster, men også i forhold til lokal livskvalitet, i forhold til lokal DNA, i forhold til tilflytning og alt det der. Det synes jeg er vigtigt, at man gør. Og tør stå fast på det og sige, at det er en institution, den er faktisk vigtig og en stor del af en kommunes DNA. Og så tænker jeg også det der med at rykke sig ud af institutionerne og give et større kendskab til den enkelte. Fordi igen, alle de debatter, hvor jeg ikke kommer med nogle kulturelle forslag eller prøver at understøtte et eller andet kultur, når vi prioriterer nogle penge til det i vores kommune, så møder vi altid modstand mod det. Fordi man skulle jo bare bruge pengene på noget klassisk velfærd. Og det er jo der, jeg angriber det ved at sige, at det her det er også velfærd. Så jeg tror, de skal gå ind i det sprog og sige, at det her det er faktisk også noget, der understøtter. Og det er jo ikke bare en følelse, vi har. Det er jo faktisk noget, vi har bevist i dag, hvad kulturen kan flytte for det enkelte menneske. Så jeg synes også, den måde, den skal man italesætte det på. Ja, og hvis vi så tak for det. Og hvis vi så prøver lige at bare for så skulle gentage øvelsen, nu står du så over i KL og skal komme med en opfordring til alle dine 98, eller 97, så du kan man sige, til dine 97 kolleger uanset hvilken konstellation kulturudvalget er i. Ja. Hvad vil du sige til dem så? Jamen så vil jeg faktisk sige, nu er jeg kommet i tanke om kampråbet, men det er også et, de så skal gå ud og bruge. Det er at kultur, det er velfærd. Ja. Tak. Ja, tak.